Velkommen. Vi har valgt at lave en film om kapitel 8, det vi mener, det har noget at gøre med vores projekt i VG. Kapacitetsomkostninger er omkostninger, hvis totalbeløb er uafhængig af salgets størrelse. Der findes flere former for kapacitetsomkostninger. Der er salgsfremmende omkostninger, kontante kapacitetsomkostninger og afskrivninger. Salgsfremmende omkostninger er omkostninger, der påvirker salget i den kommende periode. Kontante kapacitetsomkostninger er betalinger, som tidsmæssigt rammer forbruget. Afskrivninger er omkostninger, som ikke tidsmæssigt sammenfalder med forbruget og betalingen af kapaciteten. Variable omkostninger er omkostninger, hvis totalbeløb varierer med produktionens eller afsætningens størrelse og sammensætning. Nu har jeg jo snakket lidt om variable omkostninger. Frede, kan du så fortælle mig, hvad variable enhedsomkostninger er? Ja, det er variable omkostninger divideret med afsætningen eller de antal enheder, som du sælger. Differenceomkostninger, det siger lidt om, hvor mange omkostninger der er per enhed i et specifikt interval. Grænseomkostninger eller GROM er det, de samlede omkostninger vil stige med, hvis man producerer én vare mere. Samlede omkostninger er variable omkostninger plus kapacitetsomkostninger. I've heard people say that too much of anything is not good for you, baby.